Emil, det var jo en perfekt afrunding på en fin weekend. Ja, det var dejligt. Det var lige det, vi havde brug for at bounce tilbage efter sidste uge, så det var kanon. Ja, det kan man godt sige. Tre point lugen er altid noget, og vi holder nullet, så det var dejligt. Du laver selv to mål og en assist. Prøv at sætte lidt ord på din egen præstation. Ja, men som offensivspiller vil man jo gerne have en fod med i det offensivspil og fod med i målet. Og det var dejligt. Jeg har haft nogle kampe, hvor man har haft en del chancer, og den ikke lige har trillet noget kridtstreg, men egentlig bare blevet ved med at arbejde hårdt og tro på, at den nok skulle komme og holde hovedet koldt. Og den kom så i dag, så det var dejligt at få åbnet for den konto. Nå, det er dejligt, altså. Men det er vigtigst, at vi vinder, det må jeg sige. Om jeg så laver mål eller sidst, eller ikke scorer. Hvis vi får 3 point, så er det det, der gør, jeg glad mandag. Lad os lige alligevel dvæle lidt ved scoringen. Det var et rigtig fint mål. Nogen, der siger det bagkamp. Ja, det kan jeg jo ikke. Nej, det var fint. Det var dejligt. Jeg er fucking glad for at score. Det må jeg indrømme. Fokus i den her uge. Vind har talt meget om det. Aggressivitet ud med et offensivt udtryk. Var det det, vi så, resultatet af i første halvleg? Det må jeg sige. Jeg synes, vi lykkedes godt med vores gameplan. Kom ud, fik lagt masser af tryk på dem. Fik slået en masse indlæg. Kom til mange chancer. Vi har jo egentlig også i anden halvleg, i starten af anden halvleg, mange chancer. Men det var, vi fulgte gameplanen, og det lykkedes. Ja, lige nøjagtigt, at vi ville ud med en god aggressivitet, og det kom vi i hvert fald ud med i første halvleg og også i anden halvleg. Altså, vores anden halvleg spiller vi ikke, som vi gerne vil, men vi får alligevel kreeret et hav af chancer, hvor vi godt kunne score flere mål. Så sådan er det, men det ser man jo tit nogle gange, det der med, at når man går til pause med en stor føring, jamen, så går gassen lidt af ballonen i anden halvleg, og det skal vi egentlig prøve at se, om vi kan få rettet op, hvis det nu skulle ske igen, men med alt i alt, så holder vi den hjemme, og vi er glade for de 3 point.